Velkommen til denne præsentation, som jeg har kaldt øre-næse-halspatologi på 15 minutter. Først skal vi lige gennemgå sygdomsmekanismerne, for det er dem, vi bruger i inddelingen i denne her præsentation. Vi har kongenite lidelser, vi har inflammatoriske, som kan være infektiøse og non-infektiøse, så har vi ikke neoplastiske vævsforandringer, og så har vi neoplasi, benigne, præmaligne, maligne, og så har vi kredsløbsforstyrrelser, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her, da de er meget lidt hyppige i denne lokalisation. Lad os starte med næse og bihuler. Vi har den akutte rinit, som kan være infektiøs, rhinovirus, og så kan det være non-infektiøs allergi, altså høfeber. Hvis det er den non-infektiøse, så ser vi en del eosinofile granulocytter i infiltratet. Så kan vi have kronisk rinitis. Det kan være recidiverende infektiøse, men det kan også være non-infektiøs i form af kronisk allergi, eller at vi udsættes for støv, tør luft og toksiske dampe, og det giver en atrofisk slimhinde. Så skal vi lige huske begrebet granulomatose med polyangiitis, venøs granulomatose. Det er en nekrotiserende autoimmun vaskulitis, som også kan inddrage lunger og nyrer i form af en glomerulofrit, en alvorlig tilstand. Akut sinusitis, det er ofte en komplikation til en akut rinitis, hvor slimhinden svulmer op og forhindrer afløb fra bihulerne. Det kan være en akut infektiøs rinitis, og det er ofte på virusbasis, men det kan være en sekundær infektion med bakterier. Så kan det altså også være en komplikation til en rødbetændelsestilstand i overkæben. Komplikationer til en akut sinusitis, det kan være et mukosele, slimen kan ikke komme ud, men hvis vi har en bakteriel sekundær infektion, så kan det være en epyem, det kan være overgriben på knoglerne i form af en osteomyelit, eller endnu værre en meningit eller en cerebral absces. Kronisk sinusitis, recidiverende akutte sinusitter. Ikke neoplastiske vækstforandringer eller tumorlignende læsioner, det kan være næsepolypen, og det er ofte forårsaget af en kronisk allergisk tilstand. Makroskopisk ses blege, glatte, stilkede og væskefyldte strukturer, der som regel optræder multipelt og dobbeltsidigt i næsehulen. Hvis vi kigger på dem, vil det ofte være mange eosinofile granulocytter, da de oftest er allergisk betinget. Så har vi det kapillære hemangiom, som kan betegnes som en reaktiv proces, som sidder på næseskillevæggen og kan skyldes, at man piller sig i næsen. Nogle vil betegne som neoplasi, andre som her en reaktiv proces. Neoplasier i næsehulen, det kan give følgende symptomer: ensidig nasalstenose, blodet sekretion fra næsen, næseblødning eller en sygelig tumor, hvis den sidder i vestibulum nasi. Hvad er det for nogle tumorer, vi har? Benigne, det planocellulære karcinom, HPV, sidder i vestibulum nasi. Det sinonasale papillom, der har vi 3 typer. Det exofytiske, det sidder på næseseptum, er HPV-associeret, bliver ikke malignt. Og så har vi det inverterede cylindercelletypen, reserverer hyppigt og kan i 10% af tilfældene blive til et planocellulært karcinom. Så kan vi også have små benigne tumorer udgået fra de seromuköse kirtler, og de ligner spytkirteltumorer. Maligne tumorer i næsen, der er det hyppigste det planocellulære karcinom, skyldes ofte røg og udgør 60-80%. Så har vi adenokarcinomet. Det kan være 2 typer. Det kan være intestinal type, det vil sige, det ligner faktisk et adenokarcinom i tarmen, og det skyldes ofte træstøv, altså en snedkertumor. Og så kan det være de non-intestinale, som er adenokarcinomer, som udgår fra de små spytkirtler, men de små seromuköse kirtler i næsen, og de ligner altså spytkirtler. Så har vi jo altså også lugtenerverne i toppen af næsen, og det kan give anledning til et olfaktorisk neuroblastom. Og så kan vi ligesom alle andre steder have alle mulige andre tumorer, som maligne lymfomer, maligne melanomer og sarkomer. Nu går vi til sygdomme i faryngx. Vi har nasofaryngx, orofaryngx og hypofaryngx. Faryngitis, det er oftest en
inflammation sekundær til infektion i mund- og næsehuler, og det er vores almindelige forkølelsesvirus. Men så kan man også have en faringitis som led i influenza, mæslinger eller mononuklose. Vi skal se på lidt det, vi kalder akut tonsillitis, og årsagen det er typisk virus, men det kan være bakterier, og så kan det være denne her beta-hæmolytiske streptokokker. Komplikationerne, hvis det er bakterier, det er en peritonsillær, parafaryngeal eller retrofaryngeal absces. Så kan vi også en gang imellem se sepsis. Og så hvis vi har de her beta-hæmolytiske streptokokker, så kan vi få en immunologisk komplikation i form af glomerulonefritis, febris rheumatica, som vi har talt om, og Schönlein-Henochs purpura. Kronisk tonsillit, årsagen til den, recidiverende tonsillitter. Ikke neoplastiske forandringer i denne her region. Hvis vi ser i nasopharynx, så kan vi altså få en forstørrelse af det lymfatiske væv i denne her lokation, hvis vi får recidiverende infektioner. Det er det, man kan se tit hos børn, og så får vi det, vi kalder adenoide vegetationer, og helt fejlagtigt kaldt næsepolypper. Komplikationerne er, at de fylder, så vi får mundrespiration, snøvlende tale, snorke, recidiverende mellemøresbetændelser. Hvis vi får en hypoplasi af det lymfatiske væv i oropharynx, i relation til recidiverende tonsillitter, så får vi det, vi kalder forstørrede mandler. De giver synkebesvær og stemmeændring. Neoplasierne, der kan vi snakke om neoplasierne først i nasopharynx. Der er en speciel type, vi skal snakke om her, det er non-keratiniserende planocellulær karcinom, fordi det kan skyldes en virus, der hedder Epstein-Barr-virus. Og det ses typisk hos asiater og inuitter. Så hvis man har en Epstein-Barr-virus infektion, så vil den hos asiater og inuitter kunne give risiko for at få et nasofaryngalt karcinom, hos afrikanere Burkitt's lymfom og hos kaukasere mononuklose. Men det er nu ikke sådan, at en kaukasisk mand eller kvinde ikke kan få et nasofaryngalt karcinom forårsaget af Epstein-Barr-virus. Hvis vi går videre ned og siger, hvad ser vi af kræft i oropharynx? Ja, det er igen det planocellulære karcinom. Men her har vi egentlig to årsager. Vi har dels druk og røg, men vi har altså også HPV. Så HPV kan give oropharyngeale karcinomer, og de er i kraftig stigning. Så har vi hypopharynx, det er igen det planocellulære karcinom, og det er druk og røg. Så har vi sygdomme i larynx. Vi kan igen starte med de inflammatoriske sygdomme. Vi har akut epiglotit. Det skyldes Haemophilus influenza type B, og det ses hos børn og en farlig tilstand, for de har jo sådan nogle snævre luftveje, og hvis der er noget, der fylder her, så kan de kvæle børnene. Derfor vaccinerer vi mod denne her Haemophilus influenza type B. Så har vi også akut laryngitis, som igen ses hos børn. Igen fordi de har snævre luftveje, så kan det give respirationsbesvær i form af falsk strubehoste, og det ses i forbindelse med en lang række virusinfektioner i de øvre luftveje. Så har vi en kronisk laryngit, ses oftest hos ældre og skyldes ofte røg. Neoplasier i larynx. Hvad er symptomerne på dem? Hæshed, smerter, hemoptyse, dysfagi. Og hvis I kigger på den her tegning, så kan man godt have benigne tumorer i form af papillomer. Det er tit yngre mennesker, det er tit HPV-associeret, det er planocellulære karcinom af de ældre, druk og røg. Og så kan man også have nogle non-neoplastiske vækstforstyrrelser i form af det, der hedder nodulus laryngis eller sangeknuder, og de skyldes en overbelastning af stemmen. Hvad er prognosen for de her larynxcancer? Den er gennemgående god, og det er specielt en god prognose, hvis den sidder på stemmelæberne, for der er der langt afstand til lymfekarrene, og der er den 5-årige overlevelse 80%, og behandling er typisk strålebehandling. Sygdomme på læberne og i mundhulen cavum mores, der kan vi have de kongenite lidelser først, det er læbeganespalterne, men vi skal også snakke om de inflammatoriske. De inflammatoriske, der er der bakterier, og det er faktisk ikke særlig hyppigt,
hvis vi ser bort fra parodontitis, altså parodontose og karies. Og så kan vi have svampeinfektioner, candida. Ved børn hedder det trøske. Hos ældre der er det så også nogle hvide belægninger, der havde candidiasis og skyldes immunsvækkelse. Og så kan vi have, som led i en lang række virusinfektioner, kan vi også se forandringer i mundhulen. Non-infektiøse forandringer, der skal vi hurtigt nævne den aftøse stomatit, som rigtig mange har. Sådan nogle overfladiske små sår, som kommer ind i mundhulen i forbindelse med en eller anden stressfyldt oplevelse. Og det kan være for eksempel i forbindelse med menstruation. Så kan det være som led i en del hudsygdomme, og der har vi lichen planus, autoimmune sygdomme, pemphigoid og pemphigus. Ikke neoplastiske forandringer i mundhulen. Det kan være ophobning af slim i forbindelse med spytkirtlerne, og det kalder vi mukosele. Det kan være, fordi vi bider på spytkirtlerne, går i stykker, og slimet kommer ud, eller at der er en eller anden stop på spytkirteludførselsgangen, som gør, at slimet hopper op bag. Så kan vi bide os i kindslimhinden, det hedder bidfibrom, en reaktiv proces. Så kan vi se de her kapillære hemangiomer, som vi også blev enige om kunne være en reaktiv proces, og det ses tit på gingiva, og de kan blive meget store, specielt hos gravide, og så kalder vi det graviditetsepolis. Af neoplasier i mundhulen, der har vi det planocellulære karcinom, og der er tit nogle forstadier. Vi skal gå helt ud på læberne, hvor der er sollys, så er det en actinisk keratitis og ligner det, vi ser i huden ved aktiniske keratoser. Det kommer vi tilbage til, når vi snakker om huden. Men vi skal snakke her om de præmaligne lidelser, som hedder leukoplaki, erythroplaki og lichen planus, og lichen planus var jo altså en hudlidelse. Leukoplaki, hvad er det? Det er en overvejende hvid mundslimhindeforandring, der ikke kan diagnosticeres som nogen anden lidelse. Diagnosen er således rent klinisk og baseret på udseendelæsionen, den hvide plet. For man kan godt få hvide pletter, som vi kan diagnostisere som en anden lidelse. Vi har allerede snakket noget om den trøske, det var altså Candida albicans. Det kan være lichen planus, altså hudlidelsen. Men så kan det også være den her hvide plet, og nogle gange kan cancerne godt præsentere sig som en hvid plet. Hvad kan forårsage sådan en leukoplaki? Rygning, mekanisk irritation. Og hvis vi nu kigger på den mikroskopisk, så kan sådan en hvid plet, som vi ikke kan diagnostisere som en anden lidelse, repræsentere tre ting. Epitelhyperplasi med hyperkeratose, epitelhyperplasi med hyperkeratose og dysplasi, og 30% af dem vil faktisk ende med at blive cancer, og så et keratiserende planocellulært karcinom. Hvis man har mistanker om, at det er sådan et planocellulært karcinom i mundhulen, hvad er de kliniske tegn så? Sår uden heling, synlig eller palpabel tumor, og så naturligvis vores leukoplaki. Af de benigne tumorer, hvis vi skal vende tilbage til dem i mundhulen, så er de ikke ret hyppige. Vi kan se det planocellulære papillom, som led i HPV, men som sagt ikke særlig hyppigt. Og så har vi jo altså de maligne tumorer, og det er typisk det planocellulære karcinom. I enkelte tilfælde kan vi se maligne spytkirteltumorer. Så det leder os hen til, hvad ser vi i spytkirtlerne? Altså vi kan have inflammation i spytkirtlerne, og det kaldes sialoadenitis, og det kan være som led i virus. Og engang der havde man noget, man kaldte forårssyge, epidemisk parotitis, så det vaccinerer vi altså mod. Og så er der en lang række andre årsager til en sialoadenitis. Neoplasi i spytkirtlerne. Der findes utrolig mange forskellige histologiske typer, og I skal bestemt ikke kunne dem, andet end lige dem her. Og vi kan have adenomer, og det er det pleomorf adenom. Når det hedder pleomorft, så er det ikke et malignitetskriterie. Nej, det er pleomorf, fordi det indeholder både epiteliale komponenter, som kan se ud på forskellige måder, og strombale komponenter, som kan se ud på forskellige måder. Og de er alle sammen højt differentieret, derfor pleomorfi begrebet. Wartings tumor, der er mange lymfocytter i den tumor, og der er et onkocytært epitel, det vil sige et epitel med et rigeligt lyst cytoplasma, som skyldes ophobning af mitokondrier. Så er adenokarcinomerne, det er mukoepidermoide karcinom, og det adenoidcystiske.
Og vi skal kunne lidt om det adenoidcystiske, for det har en ubehagelig evne til at sprede sig langs nerver, og derfor kan det være svært at behandle kirurgisk. Risikoen for en malign spytkirteltumor den er omvendt proportional med spytkirtlens størrelse. 15% af maligne parotis, den hyppigste tumor overhovedet, det er det pleomorfe adenom, som er helt benignt. 40% af maligne i submandibularis og 50% af maligne i de små spytkirtler inde i mundhulen, og der er det adenoidkarcinom, der dominerer. Og det er jo vist det, vi skulle kunne om øre-næse-hals patologi.